synes, jeg hørte ham sige... hvad står der? Ja, skal se her. Altidore. Prøv at se, hvor stærk han er. Josie Altidore. Han holder simpelthen Daniel Vaz væk. Og så tæsker han den ind. Josie Altidore 1-0 til amerikanerne. Daniel Vaz sikker offside. Og så Bendtner. Det er godt opspil. Og så scorer han igen. Niklas Bendtner. What's the matter, John? I don't know, Bill. Haggle back there, broad. Got the chawny back, they're still rolling. Got the chawny back, they're still rolling. Got the chawny back, got the chawny back. No, boy, I got some of the pistol rolling. Utrechts. Her er en stor mulighed, og der sparker Aron Johansson så bolden i nettet her på sin gamle hjemmebane her, hvor man kan sige... Det vurderer han jo nok. Og så til gengæld Niklas Bendtner. Ja, så er der mål. Når han får den der. Her god aflevering over mod Bendtner. Og Bendtner får afsluttet og scorer! Hat-trick! Niklas Bendtner! Han tager lige